Velkommen til dæmonen. Der er stille. Alt for stille. Jeg kigger ud over markerne. Ser. Jeg kan høre noget. Dæmonen. Alt for mørkt. Send en bil. Den kommer herop. Vi drejer tilbage. Dæmonen må ikke se os. Jeg så os ikke. Det så ud til, den har nogle følgebiler. Tilbage. Ved I hvad? Vi fortsætter den lidt senere. Ses YouTube.